Hej, mit navn er Morten Mortensen, også kaldet Momo. Jeg stiller op til kommunevalget 18. november i Norddjurs Kommune for Socialdemokratiet. Jeg er 55 år og bor i hjertet af Grenaa sammen med min golden retriever Charlie på 1,5 år. Til daglig arbejder jeg i IT-afdelingen i kommunen. I min fritid findes jeg gerne ude i naturen, ude at vandre på stierne som Sankt Gertrudsti, Gjerlbanestien, Løgstien eller langs Nordkanalen, og overnatter gerne i shelters eller i telt. Har jeg rygsækken på, har jeg gerne kameraet i hånden. Der tager jeg gerne billeder af det vilde dyreliv eller naturen generelt. I har måske flere af jer allerede set mine billeder i 8500 Grenaa-gruppen på Facebook. Hvis I ellers vil vide mere om mig, kan I følge mig på momofornordjurs.dk eller på Facebook. Her vil jeg lave yderligere opslag, og ellers så kan I følge mig, hvor I kan møde mig hen i kommunen igennem det næste års tid. Vi ses derude. Hej!